Velkommen til den her video. I dag skal vi lave en 7 sekunders challenge. Ja, nu er vi så klar til den her 7 sekunders challenge. Willum, han skal tage 4 armbøjninger på 7 sekunder. Er du klar til det, Willum? Ja. Okay. Jeg tæller ned. 1, 2, 3, nu. 1 sekund, 2 sekunder, 3 sekunder, 4, 5, 6, 7. Det kunne han godt. Perfekt. Godt gået, Willum. Vi skal lige have en high five på det. Sådan. Bare drikke sådan dertil et glas med vand på 7 sekunder. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, du klarede. Ja, far klarede det.